Hej Lubna, Konrad her. Jeg kommer egentlig bare ganske kort her med noget integralregning. Vi har ligesom nogle punkter, vi skal igennem. Det første det er simpelthen stamfunktion, som er et begreb, nok det mest essentielle inden for integralregning. Det skrives som, at hvis man har en funktion, lille f af x, så skrives funktionen altså, når den stamfunktion til det skriver altså som store f af x. Måden man finder det på, det er, at det her integreret skal give det her. Det er også skrevet op som her, at det her differentieret skal give lille f af x. Så vi har stor f af x, stor f mærke af x er lige lille f af x. Hvis det skal gå den anden vej rundt, så kigger vi altså og ser integralet af lille f af x er altså lige store f af x, altså vores stamfunktion. Det er sådan, man finder den. Hvis vi kigger på et eksempel, så kan vi have en lille f af x, som så således ud 2x plus 1. Integralet af det er altså lige x i anden plus x plus en konstant, som så vil være vores store f af x, altså vores stamfunktion. Det her, det er altså vores stamfunktion. Det er det altså vores lille f af x, altså vores integrand i det her tilfælde. Fordi at det her differentieret giver det her herover x i anden differentieret, 2x, x differentieret, ja 1. Og det er så simpelthen sådan, man regner stamfunktionen ud. Ja, ved at integrere det, og det er sådan den måde, man gør det på. Vi er jo inden for integralregning ubestemte og bestemte integraler. De ubestemte integraler, de har altså nogle regneregler. 3 hovedsageligt: sumreglen, differensreglen og konstantreglen. Sumreglen og differensreglen er det samme, bortset fra at der er byttet et plus ud med et minus. Men ellers så hedder den, at differencen eller integralet af f af x plus g af x dx er altså lige integralet til f af x plus integralet af g af x. Sammen med differensreglen, du har bare minus ind i stedet for. Grunden til, at man har det, det er, at integralet er en sum, og integralet af en differens er summen af integralerne. I differensens tilfælde, så er det altså differensen af integralerne. Integralet af en differens af differensen af integralerne. Hvis vi så har konstantreglen, det er, hvis man ønsker at integrere produktet af en konstant og en funktion. Det vi så simpelthen gør, vi har integralet af konstant gange vores funktion f af x dx er lige, vi lader simpelthen konstanten stå uden for integrationstegnet, og ikke lade den blive en del af integranten. Og så har vi simpelthen bare en konstant gange integralet af f af x dx. Så finder man ud af det. Hvis vi nu så fat i sumreglen og kigger på, hvorfor det egentlig er, at det er sådan, så er det jo simpelthen fordi, når vi har integralet af f af x plus gx er lige integralet af f af x plus integralet af g af x, så kan man simpelthen gøre det, som bevise, at det giver hinanden. Det skal jo helst give f af x er lige f af x plus g af x er lige f af x plus g af x. Det vi simpelthen gør, det er, at vi tager og siger, smid en parentes, så det integralet her, f af x plus g af x dx differentieret, siger vi er lige integralet til f af x plus integralet til g af x, dx på her, differentieret. Det man jo simpelthen gør, det er fordi der så løfter vi integrationstegnene her, fordi at integrale og differentiering er hinandens modsatte, ligesom at potens og rod, kvadratrod for eksempel, er hinandens omvendte. Så det der simpelthen kommer til at hedde, det er at parenteserne bliver ophævet, integrationstegnene forsvinder, så der simpelthen bare kommer til at stå f af x plus g af x er lige f af x plus g af x. Og det er det samme med differensen. Der har vi bare et minus på, så vi ligesom kan gøre sådan her faktisk. Og så har man det ligesom med differensen også, det er det samme bevis. Hvis man nu kigger på noget andet, nemlig arealregning af integrationen. Det er jo noget andet, som er meget populært, og som man benytter meget integrering af. Det vi så bruger her, det er altså bestemte integraler. Og hvad betyder det? Det betyder simpelthen, at vi har et intervalløb her, som hedder a til b. Vi har et areal her, areal 2, som er f af x dx er lige areal 1. Det vil simpelthen sige, når vi har areal 1, så har vi simpelthen et areal, der går mellem vores graf og x-aksen. Og det er vist, hvis det regner ud sådan her. Og vi har også et, der hedder mellem to grafer. F af x, det hedder så, herovre kan vi se, vi har for eksempel her A
og b, og så kommer man simpelthen til at sidde sådan en integrering af b og a, f af x minus g af x. Og hvordan hedder det egentlig så, når man skal regne det her ud? Jo, det man gør, først så skal man ligesom finde integrationsgrænserne. Hvis man ikke kan se, at de står her på ens graf og så videre, så kan man, eller ens koordinatsystem, så kan man simpelthen gøre det ved at sætte ligningerne lige hinanden. Altså for eksempel, hvis vi har de her to her, f af x, g af x, for at finde integrationsgrænserne, så siger vi altså bare f af x er lige g af x, så løser vi den ligning, og så finder vi det igennem der. Og det man jo så simpelthen gør, det er, at hvis vi nu tager den her, eller hvis vi nu skulle til at løse den, det man vil gøre, man vil tage at sige skrædde integrationsgrænserne har med, så siger man f af x dx er lige store f af x, og så smider man sådan nogle klamme parenteser her udenom, klamme parenteser, så skriver man integrationsgrænserne, eller intervalløbet her, integrationsgrænserne, og det man så gør her, så siger man simpelthen er lige f b minus f stor f a. Så det simpelthen vil hedde, det er, hvis vi nu havde noget, der hed, at b var lige 2, så havde vi a var lige 0. Det kunne for eksempel være den her herovre. Det kunne det jo så ikke, det ville så være den anden, så kunne vi jo, ja. Det man jo så simpelthen gøre, man vil sætte b ind på store f af x's plads, så hvis man nu havde b som 2, og så havde du, at integreringen kom til at hedde x i anden, så ville du simpelthen have, at den hed 2 i anden minus 0 i anden, fordi vi ligesom minuser de her to her. Og så kommer du simpelthen frem til arealet her. Det er det samme, som man gør oppe, ja, når man har to grafer, og man har en punktmængde imellem. Det kunne så for eksempel være m, man kalder den. Måden du regner den ud på, det er på samme måde, hvor man så bare ligesom kommer frem til, hvad arealet er heroppe imellem her. Ja, og det var egentlig bare alt det, jeg lige havde at byde ind med. Så ja, vi ses, Lubner.